Hej Mira. I dag skal vi lære noget kemi, og på dagens program står der simpelthen alkener, alkaner og de to forskellige reaktionstyper, som er addition og substitution. Men inden vi springer ind i dem, så lad os lige tage, hvad alkaner og alkener egentlig er for noget. Her. Det du ser her er så et alkan, som rent faktisk ikke er andet end en molekylkæde bestående af carbonatomer, som vi kan se her, som er C'erne. Og på de resterende elektroner, som de så har, sidder der også lige et par ekstra hydrogenatomer, som er på her. Man kan også navngive de her kæder, som vi så har gjort her. I vores tilfælde hedder det et 2-metylpropan. Og grund til, at hvis vi lige tager på en ende af, hvor man altså laver bagfra hvis vi tager, hvorfor det hedder propan, det er simpelthen, at for at navngive de her kæder, bliver man lige nødt til at tælle den længste kæde af carbonatomer på. Og det kan du gøre ved lige at køre fingrene og sige 1, 2, 3. Altså at vi lige tæller carbonatomerne uden at løfte fingeren lidt og køre tilbage, for lige at finde ud af, hvad den længste kæde er. Propan, det er så, hvad kan man sige, 3 på kemisprog, og derfor skal den sidde propan til sidst. Hvorfor den hedder metyl er, som vi kan se, at vi har en sidegruppe her, som også sidder på den anden carbonatom, og det er derfor også grund til, at den hedder 2. Og metyl, fordi at der rent faktisk kun er en carbonatom, der sidder på, og ikke 2 eller 3. For eksempel hvis det nu havde været en ekstra kæde på 3 carbonatomer, havde den heddet propyl. Så det er rent faktisk ligesom propan, bortset fra det ender på ø. Den store forskel på alkener og alkaner er så rent faktisk ikke andet end, at alkener har en dobbeltbinding. Og vi vil faktisk skulle lave den her til alken. Og samtidig med, at man også ændrer et alkan til en alken, som vi har gjort her, er også at endelsen på navnet rent faktisk ændrer. Så i stedet for propan, kommer det til at hedde propan. I det forsøg skal vi bruge 4 agenskasser med op og gå, 2 agenskassestativer, engangspipetter, noget kraftigt lys og et skab, hvor et magtskab, hvor det kan stilles. Kemikalier skal vi bruge cyklohexan, brun vand, cyklohexan og spiseolie. Nu. Okay. Vi har glas A og glas B her. Vi starter med at sætte 2 ml cyklohexan i hver glas. Det skal foregå ind i stængeskabet. Jeg skal lige huske at hælde lidt blod på. Og derefter lidt brun vand i hver glas. Man skal også huske at skifte pipette og hver kemikalie man bruger. Så ryster man lidt til glasene. Og så noterer man farven på glasene. Noget et minut. Og så noteres farven igen. Så lidt gulagtig. A'eren sætter vi ind i et mørkt skab, hvor der er ikke så meget lys. Og B'eren beholder vi over ved lysen. Så lige husk at lukke skabet. Så forsøger vi over glas C. Så sættes der 2 ml cyklohexan og lidt brun vand. Man skal lige huske, hvis man får noget af det der hånd, skal man neutralisere det med vand, så det gætter sig. En lille pipette.
lige ryste. Så skal man notere farven og vente et minut. Så har vi 2 ml spiseolie. Sæt et glas af. Og så brug vand. Så ryster man det igen. Og så venter man et minut, og noterer man farve igen. Så skal vi måle pH-værdien af glas A og B. Det gør vi ved at hælde et bærglas, hælde det derned, og så hælde pincet. Så har vi et stykke pH-papir, og så dypper det derned. Det ligger mellem 4 og 5 glas A. Og så glas B. Det ligger også nede i et bærglas. Et stykke pH-papir. Det ligger også mellem 4 og 5. Ja, det er sådan. Så har vi reagensglas C, smider ned i et bærglas. Så har vi et stykke pH-værdi papir. Og dypper ned. Og det giver sådan lidt mere mellem 3 og 2. Så har vi reagensglas D og putter ned i bærglasset og gør det samme igen. Og den ligger mellem 3 og 4 agtigt.